Find Vejen-applikationen er udviklet i et samarbejde mellem Statsbiblioteket og Silkeborg-bibliotekerne i projekt BibMobil. Her kan du se, om en bog er hjemme på et af Silkeborg-bibliotekerne ved at scanne bogens stregkode og sende den. Det kunne fx være nyttigt, hvis du står i en boghandel og overvejer at købe bogen, eller hvis du har lånt en hos en ven eller en medstuderende og vil se, om du kan låne en tilsvarende på et Silkeborg-bibliotek. Du kan se, hvor bogen er hjemme og finde vej til biblioteket. Her vil vi prøve at se, om en bog Google for alle er hjemme på et bibliotek i Silkeborg og finde vej til det bibliotek. Applikationen her står under Bookinfo, og hvis vi åbner den, kommer der et velkomstbillede frem her, hvor man kan starte en scanning. Og der kommer så en stregkodescanner frem, som vi lige kan se, om vi kan fange stregkoden med. Den var der. Så finder den bogen frem, og vi kan se, at den er hjemme på Gjern Bibliotek. Hvis vi vender mobilen om, kan vi se, at der kommer flere muligheder frem. Hvis vi vil prøve at finde vej til bogen ude på Gjern Bibliotek, trykker vi på Find vej, og der kommer så frem, at vi kan få vist det enten i browseren eller Google Maps. Hvis vi prøver at vælge Google Maps, så finder den frem til Gjern Bibliotek, og her er en kørselsvejledning, hvor vi kan prøve at tage endemålet, som er ude i Gjern, og her kan man så se vejen ud til Gjern Bibliotek fra Silkeborg, hvor vi befinder os i øjeblikket.